kærligt sted, hvor vi går hen. Der kan vi kvinder få de søde, sjove ting, vi ikke får af vores mænd. For kære fyre, I har aldrig helt forstået, hvad der gør en kvinde rigtig våd. Vi shopper lopper i antik og genbrug, og shopper lopper fristes af et vindue. Fajancekopper, bling bling og grøndal, vi får en opper, når vi power shopper, loppe shopper. Shopper lopper, tænder bare på patina. Shopper lopper, det kilder i din nemlig ja. Ugen topper, fredag, lørdag, søndag. Dit hjerte hopper, når du power shopper, loppe shopper. Shopper lopper, shop, shop. Noget fransk emalje, i dress med 60 og talje. En peberkværn trænger til noget smittejern. En koverpande, en retrokalerkande og sådan en hollandsk flise. Og lige moffedisse. Vi shopper-lapper i antik og genbrug. Shopper-lapper, vi må derhen nu. Se nu de stropper på den vintage top der. De stive knopper, når vi power shopper, loppe shopper. Og shopper-lapper, giv mig noget antik nu. Shopper-lapper, gymnastik nu. Jeg tror jeg dropper mænd og deres nu. Jeg ved jeg popper, når jeg power shopper, loppe shopper. Shopper, lopper, shop, shop.